Så. Hjertelig velkommen. Det er juleaften. Sæt jer godt til rette. Find jer et dejligt varmt glas blåbærsaft. For nu skal vi synge. Høre ordene fra den gang for længe siden. Og høre dejlig salmesang. Hjertelig velkommen her juleaften. Kristus. Lad os alle bede. Lovet være du, Gud, skjult i dit evige lys, at du lod dig se i barnet i Bethlehem. Nu skinner dit lys i mørke, nu ser vi din herlighed på jorden, og vi må undre os og takke dig. Kom og fyld julen med liv og glæde fra dig. Lad dit ord og dit sind blive i os, så vi fyldes af din fred. Amen. Thank you.
Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Nu står vi her. Julen er kommet til os, utålmodigt som et lille barn, der hiver i vores skørter for at få vores opmærksomhed. Det er blevet juleaftens dag, den dag, hvor vi normalt samles med dem, vi har kær, som vi plejer, i en tid, der står i traditionernes tegn. Men ikke i år. Normalt er julen et spejl for vores liv. Vi forestiller os, at alle hygger sig og har det godt. Vi gør lidt ekstra ud af det. Men der findes også mennesker, som hvert år, og ikke bare i år, hvor vi nok alle sammen savner nogen, oplever julesorg eller julevemod. Mange døjer med usikkerheden, om de skal løbe smitterisikoen ved at være sammen med flere, eller i stedet sidde ensomme juleaften. Julevemod minder os om, at glæden ved jul ikke handler om bjerge af gaver pakket ind i knitrende papir. Jeg tror, at julebudskabet vækker en særlig genklang i år, for i juleevangeliet får vi tegnet et temmelig uperfekt familieportræt med revner og sprækker, med en far, der ikke er det rigtige far til barnet, og som alligevel må gemme sin familie i en stald på flugt fra en magtfuld hersker. Det er ikke et Instagram-billede, som man vil drømme om at lægge op, men det er et billede på, at Gud valgte at lade sig føde ind i vores verden for at komme helt tæt på os, på udsatte mennesker og på børnene. Dengang var der også trængsler, men Gud kom ned til os. Heri ligger håbet i julebudskabet. Debatten om julen har nået nye højder i år, og jeg tror, at det er en afspejling af, at julen er mere betydningsfuld, end vi måske lige gik og tænkte. Måske er julebudskabet også blevet ekstra aktuelt, fordi vi lever i en tid, hvor den enkelte bliver pålagt et stort ansvar. Her og nu har vi et stort ansvar i forhold til at undgå smittespredning, men det ligger også i tiden, at vi konstant skal blive en bedre udgave af os selv. Der er tale om selvperfektion, en identitetsmæssig korrekthed, som skaber både et stort ydre og indre pres
på den enkelte, fordi der samtidig er så hård en tone over for dem, der uundgåeligt træder ved siden af og ytrer sig forkert om emner som race, køn, seksualitet eller sågar om mad. Og ud fra den betragtning, så tror jeg, at vi i går lytter godt efter i juleevangeliet, når englen siger til hyrderne, frygt ikke. Jesus kommer til os i juleevangeliet og tilbyder os tilgivelse og forsoning, og dermed en aflastning for det menneske, som mener, at det konstant selv skal sørge for at være perfekt. For Jesus er et billede på et hvert menneskes skæbne. Vi fødes og er ikke selv herre over, hvornår det sker, eller hvem der er vores forældre. Det meste er givet på forhånd og står ikke til at ændre. Men juleevangeliets fornemmeste opgave er at minde os om, at vi må se på hinanden med barnets blik. Det tillidsfulde, forsonende blik, fyldt med kærlighed. Det samme blik, som mødte Josef, da han så ned i krybben, og måske et øjeblik overvejede at stikke af. Barnets tillidsfulde blik mødte også Maria, så hun glemte sin frygt for barnets skæbne. Så jeg vil gentage englenes ord til hyrderne. Frygt ikke. Når vi lytter til ordene i Bibelen, så opdager vi, hvor uforsigtige de er. Gud taler om det onde i os selv helt direkte, og han stiller krav til os. Det er en modsætning til lunkenheden og ligegyldigheden, som rammer os, når vi ikke tør tale frit til hinanden. Derfor er Guds håb for os, at vi lader barnets forsoningsblik påvirke vores måde at omgås hinanden på. Så slå øjnene op og rigtig glædelig jul. Amen. Og lad os bede, Fader vor. Fader vor,
du som er i himlene. Hellige vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag alle Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Ønsker jer alle en rigtig glædelig jul.